Nu er jeg færdig med at strikke den her firkant, som er opstart på min november balaclava fra Petit Knit. Så nu skal jeg til at samle masker op, og det skal jeg gøre først i denne her side, op her, strikke over mine masker på pinden, og samle op på denne her side også. Så jeg starter altså nede i det her hjørne. Jeg har lige klippet mit garn og efterladt sådan en ende her, som jeg skal hæfte til sidst. Når jeg skal samle op hernede i hjørnet, så vil jeg gerne så tæt ud på kanten som overhovedet muligt. Så det kan godt være lidt svært med en strikkepind, så der kan du altså tage en hæklenål og sørge for, at du kommer helt ud i kanten her. Tag dit garn og hiv det med igennem. Og så sætter du altså bare det på din pind. Så det er altså den første maske, du har samlet op her. Og så går jeg i gang med at samle masker op. Og når jeg samler masker op, så har vi jo lavet sådan en knudekant her, som man laver, når man strikker første og sidste maske ret på alle pinde. Så kommer der sådan nogle knuder her. Og der samler jeg altså op imellem de her knuder. Der er ligesom sådan et hul ud for vores retmaske, og det er altså der, jeg samler masker op. Så jeg samler den første maske op her, ud for retmasken, imellem to knuder. Og så fortsætter jeg bare med at samle op her, ud for hver retmaske, i det her hul, der ligesom er imellem de her knuder her. Og jeg samler den sidste maske op her. Og så skal jeg altså strikke de masker, jeg har på pinden. Vores gamle kantmaske, den bliver til en vrangmaske nu. Så den første maske her, den strikker jeg vrang. Og så strikker jeg ret i masken under den på pinden, ligesom vi hele tiden har gjort. Og nu er det altså lidt stramt at komme rundt her. Vi har ikke helt nok plads til at arbejde med vores pinde på de første gange her frem og tilbage. Så der gør du altså det, at du bruger din wire, så du kan hive pinden igennem, hvis du synes, det bliver for stramt. Så hiver du den her ud, og så bliver den faktisk fri til at strikke med, så du kan komme rundt. Så er jeg nået til en vrang her, og en ret i masken under. Og den sidste maske her, strikker jeg vrang, vores gamle kantmaske, og så skal jeg samle op her langs den sidste side. Og det er jo altså bare pinden ud og bruger wiren her, så tit du overhovedet har behov for det, for at komme rundt her på de første pinde. Nu går jeg altså i gang med at samle op her langs den sidste side, og igen i det her hul, der er her, ud for min retmaske. Og hernede, der samler jeg også den sidste maske op helt ude i kanten. Og hvis du synes, den er svær at få fat på med strikkepinden, så tag din hæklenål. Sådan der. Så har jeg samlet op hele vejen, eller på begge sider her, og strikket over her. Så vender jeg bare rundt, og så er min første pind, jeg skal strikke, fra vrangsiden, så jeg skal strikke alle masker ret. Jeg har stadigvæk min wire her efter de her masker, og den der bare være der. Jeg hiver ikke pinden ud, jeg strikker bare ret her. Og når jeg så kommer hen og har strikket den del masker, som jeg havde siddende på pinden, sådan der, så hiver jeg den her ud, og så hiver jeg resten af maskerne ind på pinden. Og jeg tror faktisk godt lige, at jeg kan få plads til dem alle sammen. Sådan der. Hiver den her ud og strikker videre. Så er alle
masker strikket ret, og jeg er nu klar til bare at gentage pind 2 og pind 3, altså en pind halvpatent og en pind ret på vrangsiden.